Velkommen til K-køkken med Claus Holm. Det er mig, huskokken. Jeg får lov til at lave små film, der inspirerer dig til noget mere krudt på din hverdag. Og lidt hurtig mad. Og i den her omgang, der tager jeg lige fat i lidt torsk. God dejlig torsk, vi har nede i vores butikker. En varm pande. Så smider vi det her på. Og I kan høre, at panden den taler til os. Og man kan bruge et vinduekærne, olie, solsikkeolie. Man kan putte det på, man har lyst til. Så kører vi lidt salt her. Sådan. Og så har jeg skrællet en dejlig rodfrugt. Det er sådan en persillerod. Du kan også bruge pastinakker. Du kan bruge lige det, du har lyst til igen. Sådan der. Den vil jeg også på her. For ligesom at give det her lidt bid her. En anden måde at få tingene på her. Det der, det bliver super godt. Og så skal vi have sådan en tallerken her. Det er vi lige der. Så ligger jeg lige lidt spinat hernede i. Vi har sådan noget økologisk spinat her, vasket og klar og det hele bladet, ikke? Så har jeg lavet en olie her. Det er bare ganske almindelig vinduekanolie, jeg har pisket med ristet karry. Sådan. Bummelo. Lidt citronolie på her. Så kører det. Og hvad skal vi så have her? Hvad skal vi have? Det er den der. Så får det lov til at stå der stille og roligt. Måske skal jeg lige have lidt mere olie. Igen, når man sådan steger fisk, det gælder om ikke at give det for meget. Og det kan vi godt være slemme til, hvis vi tænker, at det skal bare tjeskes ud af, men det må det altså ikke. Det skal have sådan, at det stadigvæk er lidt juicy i midten. Og så har jeg jo sådan tænkt mig at gøre det her lidt lækkert, ikke? Sige en hollandaise. Det er en af dem, vi selv laver. Og det her, det er et udmærket produkt, som vi godt må bruge. Det er også sådan, hvis man nu har lidt travlt derhjemme, og jeg tænker, at det skal gå stærkt, så kan man godt købe sådan en der. Jeg elsker kapers. Det er sådan et syrligt ting, som giver lidt... Den giver lidt salt, og så kommer det over. Og nu sætter jeg, begynder det også at dufte. Man har taget de her små stykker torsk. Prøv lige at tage min paletkniv igen, sådan der. Sådan nogle små, lækre stykker, der kommer op her. Og det der med, at man har spinaten liggende hernede, det gør jo, at den er sprød og lækker. Og man tænker, ah man får delen. Det var godt, jeg så det der med Claus Holm, ikke? Og hvis man virkelig vil giv den lidt gas, ikke? Så kan man lige gøre sådan her. De her kaber, så vi får en lille tur på panden, så får vi lidt mere smag. De her persillerødder, eller gulerødder, eller pastinak, eller hvad du nu synes, du får lyst til at bruge. Så ligger vi op i her. Det er nærmest lige før, det er fine dining. Ikke helt, men det er sgu tæt på. Det skal være sådan der. Og så det med herudover, og så tænkte jeg, ej, han glemte sovsen, nej. For nu er panden simpelthen så varm. Se der. Nu tager det en tid. Woohoo! Og så tager vi lige lidt af det her kapers med lidt vand. Det rundt her. Nej, det er lækkert det her. Prøv at se det her. Så er der service til bord 13. Frisk timian og hollandaise, det er den nye sort, og hvor så du det først? Lige her. Bum.